Hej alle sammen, men i går spiste jeg kæmpe stor pose med mælkechokolade. Det har jeg selv købt i Føtex. Men jeg håber, I har set, at der er kommet en ny opdatering på Twitch. Jeg vil vise jer noget om de nye opdateringer. Og den er jo meget god at opdatere. Jeg viser jer lige. Det der, det er de nye opdateringer på Twitch. Den er faktisk meget god. Der er både Facebook, Twitter og alt muligt. Det er det. Så ser jeg, der er kommet sådan noget nyt tøj på det nye supermarked. Det der. Og Disney. Jeg har købt nogle af dem. Så har jeg også været begravet og se Peter Kanin i dette uge. Og så har jeg også islænder der. Så bruger jeg meget specielt tandpasta. Der her Sinterklaren.